Jamen, jeg har så valgt at fortælle om Thyborøn Avl og Opformering. Og Thyborøn har jo noget markbrug. De har 850 hektar planter, hvor de dyrker både hvede, byg, raps, roer og frøgræs. Øhm, og ud af de forskellige korn laver de også halm, som for det meste sælges til halmfyr rundt omkring i området. Og det der sådan lige er tilbage, det bruges som, hvad kan man sige, strøelse hos svinene. Og deres korn, det bruges blandt andet til foder til svin. De laver selv alt deres foder, og resten bliver så solgt. Inden for svin, der er de Danmarks førende inden for landerace Duroc-avl. De har avl på 7 gårde, sådan rundt omkring på Sjælland. De sælger deres renrace søer og ovne-til-ovne-stationer, både i udland og indland, eller hvad man kan sige her i Danmark. Avlsbesætningen den startede i 1999, hvor i 2004 der kom Thyborøn med. Så fra 99 til 2004 der hed det ikke, hvad kan man sige, Thyborøn, men det var sådan mere små gårde, der ligesom havde deres egen besætning, hvor Thyborøn så overtaget det. Og besætningen ligger i Tybjerg, og er en af de mere moderne besætninger, som har mere end 35 ansatte der. Og så selvfølgelig på de andre besætninger er der selvfølgelig også andre. De har cirka 100 ansatte. Og vi skulle lave den her som en opgave, og vi fik at vide, at det skulle være vores drømmepraktiksted, eller hvad man kan sige. Så jeg har jo lavet sådan lidt om mine forventninger til stedet. At jeg går efter at skulle være i marken. Håber på selvfølgelig at få fine kollegaer. Håber på at lære så meget som muligt af det, jeg ikke ved i forvejen. Og selvfølgelig så ønsker jeg at komme ud og køre nogle maskiner, som det jeg altid har drømt om. Og lave det mest basale markarbejde som at pløje, så, harve, tromle, køre korn og sådan nogle ting. Og det var så det jeg havde.